Velkommen ind til den første video på den her side af CES og lidt ferieafhold fra min side af. En af de ting, der fyldte rigtig meget på CES, men som jeg desværre ikke fik ret meget tid til at kigge på, var selvfølgelig smart home produkter. Og det er efterhånden ved at være en gammel traver at sige, at vores verden hele tiden bliver mere og mere forbundet, og at alting bliver koblet op på nettet. Men på trods af det, er det altså stadigvæk sandheden. Og en af de ting, der bliver udviklet rigtig meget på, er de forskellige digitale assistenter, som for eksempel Apple Siri, Samsung's Bixby eller Google's Assistant. Og de har i rigtig lang tid boet i vores telefoner, men er nu i højere grad også begyndt at rykke ud i vores hjem, for eksempel gennem højtaleren. Og for noget tid siden blev Google's Assistant lanceret på dansk herhjemme, først med en ret stille lancering på telefonen, og det blev så fulgt op af en lancering af Google Home og Google Home Mini-enhederne, og det er lige netop dem, vi skal kigge på i dag. For dem af jer, der måske ikke har stiftet bekendtskab med Googles Assistant, så er det en digital assistent drevet af kunstig intelligens og en masse af Googles algoritmer, som bor i din telefon eller som vi ser på i dag i andre enheder, som også understøtter det. Og via den kan du så enten via skrift eller med stemmen bruge den til at foretage et hav af forskellige ting. Og det kan være alt fra almindelige Google-søgninger eller opdatering af din kalender til kontrol af dine smart home-enheder, hvis du har den slags installeret derhjemme også. Og fordelen ved at have det i en enhed i stuen er selvfølgelig, at man ikke behøver at finde telefonen frem for lommen for at spørge, hvad klokken er i Manila eller tilføje en ny aftale i din kalender. Google Home-enhederne kommer herhjemme i to versioner. Den store, som bare hedder Google Home, og så den lille Google Home Mini. Og Google Home selv i den store version fylder ikke alverden på bordet, og under den yderskal er der tre højtalerdrivers, som sørger for lyden til dig, sammen med mikrofoner, der kan opfange din stemme, hvis du bruger kommandoen Hey Google eller OK Google. Ellers så er Google Home udstyret med alt den indre hardware, som den har behov for at forbinde til dit trådløse hjemmenetværk eller andre trådløse enheder. For trådløs er nemlig i den grad kodeordet her, for udover kablet til strøm, så er der faktisk ikke mulighed for at forbinde noget andet til den via kabel. Der er en enkelt fysisk knap på bagsiden, hvis du vil slå mikrofonerne fra, så de ikke lytter til dig mere. Og ellers så er toppen indrettet med et touch interface, hvor der fx er mulighed for at skrue op og ned for lyden eller pause musikafspilningen. Og det er også i toppen, at man finder de små lysdioder, der angiver, om Google lytter til dig, eller om der for eksempel skulle være problemer med din internetforbindelse. Og alt anden interaktion og indstilling af Google Home foregår ellers igennem Google Home-appen på din telefon. Og hvis vi hurtigt skal forbi Google Home Mini, så har den alle de samme funktioner som den store Google Home, men bare i en mindre pakke med en deraf følgende mindre højtaler. Google Homes primære funktion for rigtig mange vil sikkert være at fungere som trådløs højtaler, hvor man kan afspille musik til den ved at forbinde f.eks. sin Spotify eller YouTube Music-konto til den. Eller man kan lytte til radio via visse understøttede apps, og endelig så er der selvfølgelig også mulighed for at bare caste musik til den fra din telefon via dit netværk. Og som musikafspiller fungerer den store Google Home rigtig fint til et mindre lokale som en stue, og jeg synes altså, at den klarer det overraskende godt for sin meget lille størrelse. Den kan selvfølgelig på ingen måde måle sig med et dedikeret anlæg med fornuftige højtalere, og det er specielt på bassen, at man kommer let til kort. Men som generelt musik i baggrunden i hverdagen fungerer den super godt, og hvis man vil have lidt mere bund i lyden, så kan man enten via Bluetooth eller Chromecast Audio forbinde den til sit store anlæg og spille musikken den vej rundt som standard. Den mindre Google Home Mini er naturligvis grundet sin størrelse noget mere udfordret på lyden, men selv den klarer sig altså rigtig fornuftigt, så længe man ikke udfordrer den alt for meget på volumen i hvert fald. Og jeg har selv haft den placeret i soveværelset, hvor den har været mere end tilstrækkelig. Og har man flere Google Home-enheder i sit hjem eller bare andre understøttede enheder, så kan man direkte eller via en tilsluttet Chromecast Audio forbinde dem sammen i grupper, så musikken den kan spille på tværs af alle eller bare bestemte enheder rundt om i hjemmet. Selvom muligheden for trådløs musik i hjemmet selvfølgelig er en rigtig rar ting, så begynder Google Home altså først rigtig at blomstre, når man dykker ned i smartfunktionerne, som kan styres via den indbyggede Google Assistant, enten via din telefon eller via din stemme. Og indbygget i Assistant er der forskellige muligheder, der kan lette hverdagen rigtig meget. Det mest nærliggende er selvfølgelig en helt almindelig Google-søgning, men der er altså også mulighed for at tjekke ting som vejret, rejsetiden til dit arbejde, forudsat at du selvfølgelig har fortalt Google, hvor du arbejder henne, eller tjekke din kalender igen, hvis du giver Google adgang til din kalender. På samme måde er der også mulighed for med stemmekommandoer at oprette nye begivenheder i din kalender, eller bare påmindelser, hvis du vil mindes om noget på et bestemt tidspunkt. Hey Google, tilføj påmindelse i morgen kl. 14. Okay, i morgen klokken 2, hvad vil du gerne mindes om? Ring til dyrlægen. Okay, du får en påmindelse i morgen klokken 2. Og så kan man endda også tilføje ting til sin indkøbsliste, som så let er at hive frem på telefonen, når du står nede i supermarkedet senere på dagen. Det er alle sammen små, men super praktiske ting, og er faktisk noget af det, som jeg har brugt min Google Home mest til, udover musik i den tid, hvor jeg har haft den hjemme til test. Og fordelen ved hurtigt lige at kunne oprette en påmindelse eller tilføje noget til indkøbslisten i farten, betyder altså, at jeg meget oftere husker de små ting i hverdagen nu end tidligere.
Og alle tingene bliver selvfølgelig lynhurtigt synkroniseret med dine Google Apps på andre enheder, og nye begivenheder dukker for eksempel op med det samme i din kalender, både på PC og telefonen. At bruge ting som kalenderen kræver dog, at man sætter sin Google Home op med Voice Match, så den genkender dig specifikt, og altså ikke fortæller dine personlige kalenderoplysninger til alle, der spørger den. Der kan tilføjes op til 6 personer med hver deres separate Voice Match på Google Home, og Google Homes svar og styring af enheder er så tilpasset den pågældende person. Så jeg kan altså styre min egen kalender og Spotify-playlister, mens en kæreste eller børnene derhjemme har deres egen muligheder. Det kræver bare, at hver person, der tilføjes, har sin egen separate Google-konto, som man så skal invitere for at kunne deltage. Og så fungerer det altså også som et lag af sikkerhed omkring de personlige oplysninger, som man eventuelt kunne have i sin kalender eller andre steder, hvor Google Home har adgang til dem. Har du en Chromecast sluttet til dit tv, så kan du også bruge Google Home til med stemmen og styre afspilningen. Og det er simpelthen bare at sige, hvilken serie du gerne vil se, og så starter den op på dit tv, hvis du har din Netflix-konto tilknyttet. Hey Google, afspil Family Guy på Chromecast. Okay, her er Family Guy via Netflix på Chromecast. Så der er i det hele taget i Google Home en masse muligheder for at lette lidt praktiske gøremål og lytte til musik, men det er altså kun at krasse i overfladen for økosystemet her, for der er altså et hav af andre enheder, som du kan forbinde og styre, og på den måde gør Google Home til det, der forbinder dine smart enheder på tværs i hjemmet. Det mest nærliggende er selvfølgelig ting som et Philips Hue lyssystem, men også IKEAs trådfri lys og kontakter kan styres med stemmen, når det først er sat op. Og det giver altså rigtig mange muligheder for at styre hjemmet uden at skulle tænke på kontakter eller andet, men bare bruge stemmen i stedet for. Og da det er en generel standard, der ikke er bundet specifikt op til Google, som enhederne bruger til at kommunikere med hinanden på, så er der altså masser af forskellige muligheder til enheder, der i en eller anden form kan kobles sammen med Google Assistant og Google Home. Jeg har selvfølgelig ikke tid til at gennemgå hele den her liste, men listen vokser altså hele tiden og dækker over ting som lys og kontakter, som jeg allerede har nævnt, men altså også ting som dørlåse, termostater, overvågningskameraer, alarmsystemer og rigtig meget andet. Og meget af det er selvfølgelig fuldt officielt understøttet af Google, men der er altså også rigtig meget, hvor det lander lidt i en gråzone, hvor man kan få tingene til at virke, hvis man er villig til at arbejde lidt med det, muligvis med tredjeparts apps. Der findes rigtig mange forskellige controller og andet, som man kan købe og bruge til at forbinde ting til en smart home. Og der er rigtig mange aktive grupper på Facebook eller andre steder på nettet med folk, der deler idéer og nye produkter med hinanden hele tiden. På dansk herhjemme vil jeg for eksempel anbefale at kigge forbi Facebook-gruppen Google Home Assistant Danmark, som jeg er medlem af, og som er en meget aktiv gruppe med hjælp, tips og rigtig gode råd, hvis man løber ind i udfordringer undervejs i sin opsætning. Hvis jeg skal bruge mig selv som eksempel, så har jeg pt. Forbundet stort set alt mit lys herhjemme til Google Home, så jeg hurtigt med stemmen kan tænde og slukke lyset, eller skrue op og ned for lysstyrken. Og udover det, så har jeg også forskellige smartplugs rundt omkring i hjemmet, som er forbundet til stik, så jeg let og hurtigt kan slukke eller tænde for forskellige ting, og på den måde sørge for at holde mit standby-forbrug ned generelt. Det meste af det, som jeg har været inde på indtil nu, fungerer rigtig fint med Google Home sat til dansk. Men man kommer altså unægteligt lidt til kort i forhold til den engelske version af systemet, som har været på markedet noget længere. Og folkene fra Google sagde det selv, da jeg var forbi til deres lanceringsevent i forbindelse med, at Google Assistant kom på dansk, og de lancerede Google Home-enhederne herhjemme. Den engelske version har simpelthen været ude i flere år og er blevet brugt af millioner af mennesker, og det har både systemet og Google selvfølgelig lært en hel masse af. Og det er altså ikke altid noget, der direkte kan overføres til den danske version. Så vi mangler altså nogle funktioner, som findes i den engelske version, og som ikke har fundet vej over i den danske version endnu, men som Google altså i langt de fleste tilfælde har på vej, og som vi nok også kan forvente med tiden. En af de ting, som jeg personligt savner allermest, er rutiner, hvor man med en enkelt kommando kan sammenkæde flere forskellige ting. Så vil du fx med en simpel godmorgenkommando kunne tænde for lyset, begynde at spille din favoritradiokanal og tænde for strømmen til kaffemaskinen. Men som det er, lige pt. I hvert fald her i starten af 2019, så skal det altså klares med en række separate kommandoer i stedet for, hvilket selvfølgelig gør det hele til noget mere omstændig og besværlig proces, hvis man vil have flere ting i gang på samme tid. Og så er der også visse apps, som ikke fungerer helt optimalt på dansk, da de meget naturligt er skrevet til et engelsk publikum. For eksempel kan jeg ikke få min Logitech Harmony Hub til at virke på dansk, så jeg kan ikke bruge den i stedet for fjernbetjeningen med stemmestyringen. Men man har altså muligheden for at sætte sin Google Assistant og Home til engelsk, hvis man vil, og endda også muligheden for at køre med begge sprog slået til, så man har muligheden for begge dele på samme tid. Men den løsning har altså lidt varierende succes efter min erfaring, og efter lidt tid har jeg altså valgt at gå tilbage til den rent danske igen. Men det kan måske variere, hvor meget held andre har. Jeg har læst om masser af andre på nettet, hvor det tilsyneladende virker rigtig fint, så det kan sagtens være et problem med netop min kombination af forskellige apps, der gør det. Ting som rutiner og genveje burde altså være på vej til dansk også meget snart, så forhåbentlig har vi altså også snart de samme muligheder på dansk.
Hvis jeg lige skal runde forbi Google Home-appen på telefonen, hvor alt den lidt mere avancerede opsætning og styring finder sted, så er den relativt let at gå til. De forskellige enheder, man har tilsluttet, kan tildeles et bestemt rum i hjemmet, så de er lettere at holde styr på, og så kan man ændre indstillingerne for de enkelte enheder eller betjene dem direkte via appen. Generelt fungerer det rigtig fint, men der er nogle underlige begrænsninger indimellem. For eksempel har jeg ikke muligheden for at indstille farverne på min Hue-pære, selvom det altså er farvevariationerne, jeg har. Alle mine lamper i tv-stuen er Philips Hue-pære med farvemuligheder, men det kan jeg ikke ændre via appen her. Så jeg har kun muligheden for at tænde og slukke og indstille lysstyrken. Hvis jeg vil ændre farverne, så skal jeg altså igennem Philips' egen Hue-app. Den her slags små underlige ting er der flere af rundt omkring i systemet, jo mere man bruger det, så det er altså langt fra et perfekt system endnu. Og vil man bruge det til lidt mere end bare basisfunktionerne, så skal man altså være indstillet på indimellem at skulle rode og fejlfinde lidt på tingene for at kunne få det til at virke helt, som man gerne vil. Desværre er tingene ikke helt så intuitivt opsat, som jeg godt kunne tænke mig det, så selvom der ligger et rigtig stærkt system ned under det hele, så kan det indimellem være lidt svært at finde ud af præcis, hvordan man får det til at spille helt, som man gerne vil. Specielt når Googles egen support til tider er ret upræcis og vag i sine beskrivelser, eller simpelthen bare ikke er up-to-date med seneste softwareopdatering. Men her er der heldigvis ret meget hjælp at hente på nettet og i grupper på Facebook, som jeg var inde på tidligere. Min egen anmeldelse her er helt bevidst blevet forsinket en del netop, fordi jeg gerne vil give systemet lidt tid til at modnes. Og selvom tingene som sagt ikke er helt på plads endnu alle steder, så er der allerede sket en del i positiv retning de par måneder, jeg har haft Google Home inden for døren til test her. Så tingene går helt klart i den rigtige retning. Men jeg synes altså, at de basale funktioner som stemmestyring og musik, kalender, lys og påmindelser sammen med hurtige Google-søgninger og andet, er en rigtig lækker feature i sig selv. Og noget, som jeg bruger stort set hver dag. Muligheden for hurtigt bare at bede systemet om at spille musik og dele det rundt omkring i huset, hvis man har flere enheder, er lækker og i sig selv et rigtig stort plus i min bog. Og hvis man vil sætte sig mere ind i det og arbejde lidt mere med det, så er der udover det altså også et hav af muligheder for smart home-løsninger, som kunne gøre det endnu mere tiltalende i min bog. PT kan man få den store Google Home for omkring 1200 kroner, mens Google Home Mini lander på under 400 kroner, og til den pris synes jeg altså, at man får utrolig meget funktionalitet med. Synes du ligesom mig, at smart home og stemmestyring er sjovt at lege med, så synes jeg altså, at Google Home og Google Assistant er et rigtig godt udgangspunkt. Og det er kun ekstra lækkert, at tingene nu også er til stede på dansk, selvom den altså har lidt at lære endnu for at blive helt god. Der er som sagt lidt vej endnu, før det er et helt problemfri system, men hvor mange udfordringer man løber ind i, afhænger i rigtig høj grad af, hvor meget man udbygger nettet af tilsluttede enheder, og ikke mindst om man selvfølgelig holder sig til de helt officielt Google-understøttede, eller man kaster sig ud i at lege med nogle af de andre, der også er derude. Men som Google Home står nu på dansk, ender vi med en karakter på 8 og en Safe Buy Award, hvis man er på markedet for en smart home-højtaler med masser af muligheder. Og det bliver altså det sidste ord i min indledende gennemgang af Google Home. Jeg ved godt, at jeg kun har krasset i overfladen her i forhold til de muligheder, som der rent faktisk findes med Google Home. Så hvis der sidder nogen af jer derude, som synes, at der mangler noget, så er det altså nok ikke helt ved siden af. Men lad mig endelig høre fra jer i kommentarfeltet lige hernede under videoen, hvis der er noget specifikt, I synes, der manglede. Eller hvis I kunne tænke jer, at der kom flere videoer med Google Home eller andre smart home-løsninger. Jeg har skåret ret meget ind til benet her i min gennemgang, for at det ikke skulle blive alt for langt, selvom den sikkert allerede er længere end tilsigtet. Men der er masser af muligheder for fremtidige videoer her. Jeg er i hvert fald langt fra færdig med at lege med tingene her og tilføje mere til min smart home setup herhjemme. Jeg håber, I kan bruge videoen til noget, og hvis I kunne, så smid endelig et like i vores retning. Det er altid rart, og det hjælper både os og kanalen en del. Vi ses i kommentarfeltet eller i den næste video. End alt for længe, lige her på Tweak. Hey Google, syng en sang. Du er min bedste webbuddy, vi surfer og vi sparer. Og nettet har de svar, vi søger, vi er ikke til at nare.